Hej, mit navn er Martin Kold. Jeg er træner i Dansk Golf Akademi, og jeg vil gerne præsentere dig for Gå til Golf. Gå til Golf er golfholdtræning på abonnementsbasis. Vi udbyder en bred vifte af holdtræning af en times varighed med forskellige temaer, der dækker over hele golfspillet. På hver af vores lokationer udbyder vi ugentligt et antal hold svarende til efterspørgselen. Jo flere medlemmer, jo flere hold udbyder vi. Vi skelner imellem holdtræning og specialkurser. Holdtræning er tematræning af en times varighed. Den vejledende pris for en times holdtræning er 199 kr. Det er holdtræning, der er en del af Gå til Golf abonnementerne. Specialkurser er kurser over en times varighed. Det kunne f.eks. være 1,5 times driverkursus, men det kunne også være et træningsforløb over flere timer eller flere uger. Det er muligt at tilkøbe adgang til specialkurser for 99 kr. Om måneden. Du kan ved at betale 49 kr. Ekstra om måneden tage en gæst med på alle de holdtræninger, du selv deltager på. Du kan tage forskellige gæster med fra gang til gang. Du skal blot sørge for at booke plads til dem på golfoplevelser.dk, ligesom når du booker plads til dig selv. Du modtager ved indmeldelse en rabatkode, som sikrer, at du får den rigtige pris på de kurser, du deltager på. Hvis du har tilkøbt adgang til specialkurser, kan du også tage en gæst med på de specialkurser, du deltager på. Vi har tre forskellige medlemskaber. Albatros, Eagle og Birdie. Med et Albatros-medlemskab er al holdtræning inkluderet. Det vil sige, at du kan tilmelde dig alle de hold om måneden, som du gerne vil deltage på, og du får 100% i rabat. Det sikrer den rabatkode, du modtager ved indmeldelse. Med et Eagle-medlemskab, der får du 90% i rabat på alle holdtræninger. Det sikrer den rabatkode, du modtager ved indmeldelse. Med et Birdie-medlemskab, der får du 60% i rabat på alle de holdtræninger, du vil deltage på. Det sikrer den rabatkode, du modtager ved indmeldelse. Vil du blive en bedre golfspiller, så skal du gå til golf hos Dansk Golf Akademi.